Jeg prøver at varte det der. Det er en lang dag. Ja, det er en lang dag. Og det bliver også sent, det går aftes. Hvis jeg bliver afsporet, så er det din skyld. Ja, det er ånden. Jeg påtager mig gerne skylden. Eller også skal jeg bare se at høre, hvad du siger. Så har jeg ikke sagt for meget. Du ser sgu ud, som om du har gjort det rigtigt. Det er det godt nok. Så er det bare en voldsom kørsel. Nej, det kan vi aldrig finde på.
jeg kan ikke køre den. Jo, men så skal du slå den fra her. Nu kører du her. Så skal du stå og skifte over for en anden en. En model, du ikke har med.
næsten, ikke? Det er fremtiden, som man... De her ting er godt, de er ikke nogen, der bliver det. Hver gang man flytter over. Så det ikke sidder fast deroppe i toppen her. Godt, at du kommer med noget nyt, ikke? Altså... Ja, det var det. Det er da vigtigt. Jeg var ved at få idéer til hjemmekontoret. Nej, jeg har en kran i forvangen. Bare ikke med en til den der. En anden digital kran. Men slet ikke lige så elegant som den der. Når du får filmen den der, så har du tænkt på talkranen der nede af næsen. Ej, den skal jeg ned kigge på nu her. Jeg har ikke... Okay. Der er en, der har været omtaget her. Ja. Vi har brug for sådan nogle ting her. Ja. Det er det. Det er det. Det er det. Det er det.
Ja, det er så bygget mere til jo. Du ser det skilles jo af her. Det er ligesom lige væk. Hvad er det? Er der et andet meter her? Så er du med på candid camera. Ja, nej, det Yeah.
fræseren. Så er jeg med på candy camera.
helst højt. Der kan du også se.